Vi vil undersøge i vores disposition, hvor meget vand og penge de bruger på alt det nye udstyr om året. Og så vil vi dividere og subtrahere og multiplicere og addere for at finde ud af, hvordan vi lige kommer til det resultat. Og så vil vi sammenligne før og efter over de 4 år. Det første, vi vil regne ud, er, hvor mange liter vand familien bruger om dagen. De skriver i opgaven, at de bruger 8 liter per minut, og familien i gennemsnit tager et bad på 5 minutter. Familien er 4. De er 4 i familien, derfor ganger vi 8 gange 5 gange 4, som så giver 160 liter. Bagefter vil vi regne literne om til kubikmeter, hvilket vi gør ved at sige 160 divideret med 20.000, som så giver 0,16. Bagefter vil vi finde ud af, hvor mange kubikmeter de bruger på et år, hvilket vi så ganger 0,16 med 365, som så giver 58,4 kubikmeter om året. Bagefter vil vi regne ud, hvad vand koster om dagen. Vi ved, at familien bruger 0,16 kubikmeter vand om dagen, og vand på 1 kubikmeter koster 58,46 øre. Og det ganger vi så de to tal, og det giver så 9,3536 kroner per dag. Bagefter ganger vi for at finde ud af, hvor meget vand koster på et år, ved at gange de to tal, ved at gange 9,3536 gange det med 365, hvilket så giver 3.414,1 kroner vand per år. Nu har vi fundet ud af, hvor mange penge de bruger på vand om året, og det ganger vi så med 4, for at finde ud af, hvor meget de bruger på 4 år, fordi det skal vi bruge senere. De brugte 3.414,1 om året, og det ganger vi med 4, og det giver 13.656,4. Vi lægger prisen for en ny bruser til det, de bruger på vand på 4 år. Og bruseren koster 595, så vi plusser 13.656,4 med 595, og det giver 14.251,4. Og vi har besluttet os for, at de også gerne vil betale for opsætningen af bruseren, så vi lægger 1.050 til de 14.251,4, og det giver så 15.301,4 i alt. Så vil vi tage toilettet, og vi starter med at regne ud, hvor mange gange hele familien går på toilettet om dagen. Og de går 3,5 gange på toilettet om dagen i gennemsnit, og de er 4 personer. Så det siger vi 3,5 gange 4, og det giver 14. Så tager vi de 14 gange, de går på toilettet, og ganger med 5, for at få et rundt tal, som der så er 70, og det er jo så 5 dage, vi ganger det op med, hvor det jo giver 70, som jeg sagde. Så tager vi så forholdet, som der er 1-4, altså et stort skyld, og så er der 4 små skyld. Og der har vi så brugt et tællesystem, hvor at der så er 14 store skyld på 5 dage, og det ganger vi så med 4, som der giver 56. Og så har vi jo så 56 små skyld, og det ganger vi så med 2, og det giver 112 små skyld. Vi ganger med 4 og 2, det er hvor mange liter de bruger per skyld. Og så plusser vi 56 liter vand sammen og 112 liter vand sammen, som der giver 168, og dividerer med 5 dage, så det så giver 33,6 liter per dag. De bruger 33,6 liter vand på toiletbesøg om dagen. Det dividerer vi med 1000 for at lave det om til kubikmeter, og det bliver 0,0336. Det ganger vi så med 365 for at få det til et år, og så bruger de 12,264 kubikmeter vand om året. Så ganger jeg, hvor mange kubikmeter vand de bruger om året med 58,46, fordi det er så meget vand koster per kubikmeter. Så det bliver 12,264 gange 58,46, og det giver 717.
Det ganger vi så med 4 bagefter for at få det på 4 år, og det giver 2.868. Så lægger vi prisen for toilet og toiletsæde til det, de bruger på vand over 4 år. Det vil sige, det giver 2.868 plus 1299,95 plus 599,95, og det giver 4.767,9. Vaskemaskinen bruger 11.000 liter om året, og derfor har vi valgt at dividere det med 1000, så vi får det i kubikmeter, som så giver 11 kubikmeter om året. Nu vil vi så finde ud af, hvad det koster om året for vandet. Så vi ganger 11 med 58,46, som er hvad vand koster, som så i alt giver 643,06 kroner om året. Derefter ganger vi det tal med 4, fordi vi skal finde ud af, hvor meget prisen er for 4 år. Det giver så 2.572,24. Maskinen koster 4200, og det koster 1000 kroner for den leveret. Det lægger vi så til prisen, hvad det koster for 4 år, altså 2.572 kroner. 72,24 kroner. I alt kommer det til at koste 7.772,24 kroner. Vi har fået at vide, at opvaskemaskinen bruger 3600 liter om året, og det dividerer vi så med 1000 for at få kubikmeteren, som der så giver 3,6 kubikmeter. Bagefter vi har lagt alle kubikmeter vand for hver maskine på et år sammen, hvilket så giver 124,264 kubikmeter vand om året, hvilket vi så minuser med 260, som var det, de brugte før de nye maskiner. I alt sparer de så 125,736 kubikmeter vand om året. Til sidst lægger vi prisen for alle maskinerne og vandforbruget over 4 år sammen. Det giver 32.383,364